Ja, goddag til alle jer derude. Vi skal i dag præsentere Horizon Europe Klynge 6 arbejdsprogrammet for 2023 og 2024 for jer. Mit navn det er Niels Skytke. Om lidt vil jeg give ordet til Stephanie. Jeg skal lige sige, at webinaret her det bliver optaget. Men Stephanie, værsgo. Tak skal du have. Ja, lige præcis. Det bliver optaget, og hvis I nu føler jer ubekvemme ved at kunne blive identificeret, så kan man gå op i højre hjørne på sit billede, og så kan man ændre sit navn til et noget andet, Anders Sand for eksempel. Vi starter med 30 minutters oplæg for jer. Vi har forberedt et par slides, og så giver vi ordet frit bagefter til spørgsmål og drøftelser. Hvis der er nogle forståelsesspørgsmål undervejs i chatten, hvis I tænker, hvad var det lige, der blev sagt, så har vi vores kollega Anders på chatten til enten at lige at svare på det, eller til at spole tilbage hos os. Så stil spørgsmål, hvis noget er uklart, og ellers så tager vi altså de der mere substantielle faglige spørgsmål til sidst. Vi skal også lige huske at sige, at de slides, vi viser i dag, bliver sendt til jer lige så snart vi er færdige her til jeres inspiration. Og nu skal vi lige have bladerfunktionen til at virke. Gør den. Sådan. Godt. Men hvem er vi? Mit navn er Stephanie Bonde Jørgensen. Og jeg er sammen med Niels, som lige sagde hej i starten, af nationale kontaktpunkter på Horizon Europe's klynge 6, som handler om fødevarer, bioøkonomi, naturressourcer, landbrug og miljø. Og som nationale kontaktpunkter er vi, giver vi råd og vejledning og støtter danske ansøgere og giver information om det. Og vi sidder også i programkomiteen, det vil sige, at vi sidder også sammen med de øvrige medlemsstater og Europakommissionen og forhandler indholdet i arbejdsprogrammerne. Vi sidder i Uddannelses- og Forskningsstyrelsen i EU-kontoret, som i vores EU Horizon Europe rådgivningsfunktion også går under betegnelsen Eurocenter. Her har vi en hjemmeside, det er den officielle danske hjemmeside for Horizon Europe, ufm.dk/horizon-eu. Vi udgiver et magasin, som hedder EU Indblik, sådan 1 til 2 gange om året med temaer, artikler og alt muligt, som er relevante i forhold til Horizon Europe. Vi er også på sociale medier, på LinkedIn og Twitter med aktuelle nyheder. Og så giver vi kurser og webinarer som det her. Vi udgiver publikationer og analyser. Der er links i slidesene her, som I kan klikke jer videre til de forskellige ting via. Det her webinar er i en række af webinarer. Vi startede den 29. november. Der er 2 tilbage, den 15. og 16. december er der webinar om henholdsvis sundhedsklyngen, klynge 1 og klynge 4 om det digitale område, industrien og rummet, som I selvfølgelig er velkommen til også at deltage i. Alle webinarer er blevet optaget, og I kan altid gå tilbage på vores hjemmeside på ufm.dk/horizon-eu og se webinarerne. Så udover vores services i Eurocenter, så skal vi også lige gøre opmærksom på eu.dk-supportnetværket, som man kan finde via hjemmesiden eusupport.dk. Der er også et link i sliden her. eu.dk-support yder også hjælp til ansøgere. Den sammenslutning, et netværk af EU-rådgivere på universiteter, på regionale EU-kontorer, GTS-institutter, erhvervshus osv. Så hvis I søger hjælp til konkret vejledning, så kig også her på hjemmesiden. Og så skal jeg også lige huske at sige, at vi har her i styrelsen en pulje penge hvert år, som vi deler ud i EU-opstart-ordningen, hvor man kan søge om tilskud til at skrive sin Horizon Europe-ansøgning. Man kan få op til 50.000 kroner som partner til en ansøgning til Horizon. Man kan få op til 75.000 som koordinator. Der er bare krav om 50% medfinansiering, og så er der lidt forskellige regler, som man kan finde igen på UFM's hjemmeside på ufm.dk/euopstart. Og så har vi præevalueringsordningen, også for at hjælpe ansøgere med at skrive skarpe og konkurrencedygtige ansøgninger til EU.
Man kan få op til 2 præ-evaluatorer, så man kan få penge til også at kunne aflønne, til at se på ens færdige eller næsten færdige ansøgning, inden man sender den afsted til fristen. Også her et link til vores hjemmeside, hvor I kan læse mere om det. Og hvis man nu står første gang skal søge, og man ikke har prøvet det før, alle opslag, alt det man kan søge, al den information man har brug for, kan man, udover man kan finde rigtig meget på Uddannelses- og Forskningsstyrelsen hjemmeside, så kan man altså også finde rigtig meget information på kommissionens portal for alle EU-programmerne, også om Horizon Europe her, på Funding and Tenders Portal. Man kan bare google Funding and Tenders Portal EU, så kommer man ind på den. Og her finder man information om opslag og så videre. Og vi har så også for at understøtte det lavet en række små introduktionsvideoer, små korte film, som også kommer til at ligge på vores hjemmeside formentlig i starten af næste uge. Så den vil vi anbefale at kigge i, hvis man ikke kender til portalen på forhånd. Den kan være lidt svær at finde rundt på. Men vi skulle jo snakke om Horizon Europe og klynge 6. For lige at bringe alle op på samme forståelse. Jeg kommer her i dag med meget forskellig baggrund. Horizon Europe er det absolut største program af forsknings- og innovationsprogram med 85 milliarder euro i faste priser, eller 95 milliarder i løbende priser til forskning, innovation og samfundsudvikling i årene 2021 til 2027. Gennem Horizon Europe ønsker kommissionen at investere i konkrete løsninger på samfundsproblemer. Det er derfor også et udfordringsdrevet program, og man skal simpelthen være den bedste til det, man laver. Man skal kun være i stand til med de projektidéer og med den teknologi og den viden, man arbejder med, at kunne skubbe udviklingen fremad på de temaer, de områder, som Europa og verden står overfor, som kriser, som klimaet, som en aldrende befolkning, som fødevareforsyning, som digital sikkerhed osv. Det er også derfor, at projekterne, som man så skal skrive sin ansøgning op imod, er meget anvendelsesorienteret, og det er meningen, at programmet skal kunne understøtte, altså Horizon Europe skal understøtte den europæiske konkurrenceevne, og skal være med til at skabe vækst og beskæftigelse i hele Europa. Desuden så er der også et formål, at Europa står som en, kan man sige, en spiller i en globaliseret verden. EU vil altså ikke lukke sig om sig selv, man er åben over for verden. Der bliver forhandlet samarbejdsaftaler med lande som Australien og New Zealand og Canada med henblik på, at man kan rykke tættere sammen og kan gøre det her program til et, kan man sige, næsten globalt program. Der er så også et krav om, at man, når man søger sine penge fra Horizon Europe, at ens projekt ikke er et lokalt projekt, men at de udfordringer, de problemer, de løsninger, man arbejder med, de teknologier, man arbejder med, på sigt også vil kunne implementeres i andre lande, i andre, under andre vilkår, andre forhold. Og derfor er der et krav, man arbejder sammen med mindst 3 partnere fra 3 forskellige lande. Og ikke mindst også, at man arbejder sammen tværfagligt med andre fag, andre brancher, med slutbrugere osv., fordi man igen hele tiden skal ikke skabe forskning for forskningens skyld, men man skal forske, og man skal innovere for at skabe løsninger for at løse problemer i samfundet. Et kort blik på søjlerne. Det er simpelthen hele strukturen for Horizon Europe. Det er et kæmpe, kæmpe stort program. Det er meget komplekst. Der er både på venstre side, altså i det spidser i den, der hedder søjle 1, der finder man den excellente forskning, der finder man forskningsmobilitet, forskermobilitet, forskningsinfrastruktur, man finder det europæiske forskningsråd. Ude til højre i søjle 3, der finder man det meget industrirettede, tæt på markedet, det europæiske innovationsråd osv. osv. I dag der skal vi primært kigge på det, der foregår i midten i søjle 2, som er den udfordringsdrevne forskning og innovation, og vi skal specifikt, som sagt, kigge på klynge 6 på fødevarer, bioøkonomi, naturressourcer, landbrug og miljø. Og så skal jeg huske at sige, at når vi kigger på det her, så står der en masse fint. Så står der for eksempel klima på klynge 5, og der står fødevarer, bioøkonomi og så videre på klynge 6, og der er klima over det hele. 35% af det samlede budget til Horizon Europe er allokeret til at tage livtag med klimaudfordring. Der er
temaer på kryds og på tværs. Vi kommer lidt mere ind på det i løbet af det her webinar. Som hovedregel skal I bare også vide, at i hvert fald i forhold til søjle 2, at stort set alt, man kan søge penge til, det søger man via opslag, som definerer, hvad der egentlig gives penge til. Og det samles i arbejdsprogrammer. Og grunden til, at vi er her nu, det er, fordi der er nye arbejdsprogrammer for 2023 og 2024. Og inde i de her arbejdsprogrammer, der er opslag, dem kalder vi topics. Det hedder de på horizonsk. Og de her topics er samlet i kapitler i destinationer, hedder det. Den her slide viser de 7 destinationer, som gælder for klynge 6 arbejdsprogrammet. Det vil sige, at klynge 6 arbejdsprogrammet er delt op i en biodiversitetsdestination, altså Biodiversity and Ecosystem Services. Der er en destination for fødevarer, farm to fork hedder den også, om fødevarer, som jo siger farm to fork, fra jord til bord, man kan også sige fra vand til pande. Cirkulær økonomi og bioøkonomi i den tredje destination, der er en destination for miljø og forurening, femte destination for land, oceans and water, for climate, altså det handler om klima, det handler om klimatilpasning. Vi har destination nummer 6 med resiliente, inkluderende, sunde og grønne land, kyst og by områder, communities, samfund. Og så har vi den sidste, som handler mere om governance. Det er sådan lidt en pulje med meget forskelligt. Der er noget governance, politik, indspil til forskellige tematikker, miljøobservationer, der digitale løsninger og det hele, også til at understøtte European Green Deal. I kan se i kolonnerne her, der er en række topics. I vil også kunne se, at der er lidt forskel på budgetallokeringen i forhold til antallet af topics. Der er relativt flere penge, for eksempel til destination 3, i forhold til antallet af topics, end der er i destinationer. Det skyldes simpelthen, at der i destination 3 er flere af dem, der hedder innovation actions, altså innovationsprojekter i forhold til forskningsprojekter. Innovationsprojekterne er tættere på markedet, tættere på et slutprodukt, og derfor også tit involverer de demonstrationer, opsætninger osv., og derfor dyre at lave, og der er flere penge. Der er en lille budgetfordeling her i forhold til 23 og 24 imellem de forskellige projekttyper. Hvis man er helt ny for Horizon, så kan det være lidt sort det her, så skal man lige se lidt hen over det her, og så tage en telefon og ringe enten til sin EU.dk supportrådgiver, eller til Niels eller mig, for at få en forklaring på, hvad det her egentlig går ud på. Men her ser vi så fordelingen, og vi har prøvet at fremhæve her især, at fordelingen mellem innovationsprojekter og forskningsprojekter udvikler sig fra 2023, så de opslag, der kommer i 2023, er der forholdsmæssigt væsentligt flere penge til forskningsprojekter, og i 2024 er der forholdsmæssigt flere penge til innovationsprojekter. Så der er simpelthen også en udvikling, som også viser, at når man søger til Horizon, skal man også være indstillet på, at man er i et forløb fra grundforskningen, hvor grundforskningen rækker sin teknologi og sin viden videre ind i den anvendte forskning og frem til innovationen, og i sidste ende til et slutprodukt eller en metode eller en teknologi, som kan anvendes og omsættes i virkeligheden. Så derfor kommer vi tættere og tættere på innovationen allerede her i 23 og 24. Lige kort en tidsplan for arbejdsprogrammet. Netop her i sidste uge, den 6. december, blev alle arbejdsprogrammer for Horizon Europe vedtaget og lagt ud på Funding & Tenders-portalen. Der er et link her, hvor I kan klikke på og komme direkte ind på portalen til klynge 6 arbejdsprogrammer. Vi skal også huske at sige, at kommissionen holder infodays i morgen og i overmorgen, og det er online, og der vil kommissionens officers simpelthen gå ind på hvert enkelt topic i arbejdsprogrammet og gennemgå baggrunden og hvad der forventes, hvad er intentionen med de enkelte topics, og man har mulighed for at stille spørgsmål skriftligt via Slido. Så sidder man bare en lille smule og overvejer at søge, så vil jeg helt klart anbefale, at man går ind på det her infolink til Infodays i morgen og følger med i de præsentationer, som kan være relevante for en. Og så den 19. december er der en brokerage event, der er matchmaking online, også igen, man kan booke sig ind på nogle bilaterale møder med nogle relevante partner. Kig på det og orienter et og meld jer til, hvis det er bare en smule relevant.
Ansøgningsfristerne for 2023 og 2024 får vi her. Jeg vil ikke løbe dem igennem, men vi starter allerede den 23. marts med de første frister til governance, 28. marts, 12. april 2023. Og hvis man tænker på, at det er stort arbejde, altså man gerne vil skrive en konkurrencedygtig ansøgning til Rising Europe, det er et stort arbejde, så skal man i gang nu, hvis ikke allerede man er i gang. Så hvis man står lidt og ikke er sikker, så kig hellere på 24, end at begynde at arbejde med 23. Med disse ord vil jeg give ordet til Niels. Mange tak, Stephanie. Og jeg vil fortælle lidt om det politiske ophæng, som er så centralt her for Horizon Europe, og ikke mindst for Klynge 6, som vel nok er det mest policy-ophængte program, som vi har i Challenge-søjlen. Og der er rigtig mange policies, og vi kan ikke komme ind på dem alle sammen, men I skal bare være opmærksom på, at programmet har rigtig, rigtig meget fokus på at implementere, hjælpe til at få skabt nogle af de løsninger, som man søger efter i Europa, og som blandt andet er reflekteret, ikke mindst i Green Deal, som måske nok er den vigtigste af de seneste års policy-initiativer, men der er selvfølgelig også på klimaområdet, på energiområdet, på landbrugsområdet, alle mulige områder er der, hvad skal man sige, ophæng, som man skal være opmærksom på. Så husk det, når I skal i gang med jeres ansøgninger. Og så med hensyn til det, som Stephanie også var lidt inde på, altså det mere strategiske, jamen der er det vigtigt, at man også er lidt opmærksom på, hvilke initiativer og hvilke, hvad skal vi sige, idéer, der ligger sådan helt overordnet ovenover det her program. Og her har jeg så nævnt vores strategiske plan, som udstikker rammerne for 2021 til og med 2024. Som, hvad skal vi sige, er et rigtigt strategisk værktøj, hvor man har prøvet at så identificere nogle overordnede mål og prøve at bryde dem ned, sådan at man ligesom kan komme i mål med de her ting. Den er god at læse, vil jeg sige, og noget af det, man skal være opmærksom på, det er sådan de her helt generelle mål, som man har stillet op, altså omkring både digitalisering, omkring økosystem og biodiversitet, omkring cirkularitet, men også omkring bæredygtighed. Og bæredygtighed er noget, som man snakker om i mange forskellige sammenhænge. Det er ikke bare landbrug, men det er også på alle mulige andre områder. Med hensyn til interventionslogikken, helt kort, så er den beskrevet her i den her slide, hvor man ligesom ser, hvordan man kommer fra det mere overordnede og så ned til det mere, hvad skal man sige, konkrete i arbejdsprogrammet. Og her er det, hvad skal man sige, lidt vigtigt, at man er opmærksom på nogle af de expected impacts, som man har skitseret i den strategiske plan, som i høj grad er reflekteret i de forskellige destinationer, som Stephanie gennemgik lige før. Så vær opmærksom på den sammenhæng, der er mellem den strategiske plan, de mål, der sættes op der, og så det, der bliver beskrevet i arbejdsprogrammet. Sådan der. Ja, så det. Den viser bare, hvordan man kommer fra expected impacts til destinations. Og her igen lidt også omkring, hedder det, det som der står i topics, der står lidt om, hvad man kan forvente. Vær opmærksom på det. Altså det er noget af det, man bliver nødt til at forholde sig til, når man kigger på et topic. Hvad er det egentlig, man forventer der, og hvordan spiller de her outcomes, hvordan spiller de sammen med de mere overordnede formål, som der er i programmet. En anden ting, som man også skal være opmærksom på, det er det her multi-actor approach, som vi har opereret med efterhånden i nogle år inden for landbrugsområdet. Nu er det bare spredt ud også til andre områder. Det er vigtigt, at man kigger sit topic igennem, fordi hvis der står noget om at man skal bruge et multi-actor approach, så betyder det, at man skal gøre det. Altså det er simpelthen obligatorisk. Så man kan ikke begynde, hvad skal man sige, og så hedder det fifle med det sådan efterfølgende. Man skal faktisk tænke det ind fra starten. Det drejer sig om at få slutbrugere involveret i hele processen, meget, meget gerne fra start til slut.
Og der står faktisk, hvad skal man sige, nogle ganske fine beskrivelser, synes jeg, i programmet omkring det her multi-actor approach. Så ja, hvis jeg går videre. En anden ting, det er så hedder det, med hensyn til samfundsvidenskaber og humaniora, også en del, som I vil se, er meget, meget reflekteret i programmet, og som man godt kan tænke lidt over. Selv synes vi, at vi fra den side måske nogle gange glemmer lidt den her dimension, og godt kan blive bedre til det. Og i hvert fald, så er det sådan, at når vi snakker løsninger, jamen, så er det i høj grad også tænkt ind, at man skal have et fokus på humaniora og samfundsvidenskab. Så tænk på den del også. Og så vil jeg så lige give ord til dig igen, fordi du vil sige lidt om et af de nye initiativer, vi har også i Horizon Europe omkring blind evaluation, Steffen. Ja, tak skal du have, Niels. Og det er bare helt kort og frisk, fordi jeg lige har været til møde i Bruxelles og synes, at det her er enormt vigtigt, også at udbrede blandt danske ansøgere, fordi blind evaluation er en pilot, som bliver rullet ganske bredt ud nu, også inden for klønge 6, bliver rullet ud, sådan at alle totrins ansøgninger, altså alle ansøgninger, hvor man skriver sin anden, først en kort ansøgning, og så bliver inviteret til den lange ansøgning bagefter. Der vil blive blive testet den her metode, hvor evaluatorerne, hvor de her uafhængige eksperter, som læser ansøgningerne, ikke må vide, hvem det er, der har skrevet den. Der i det blinde. Og der står i arbejdsprogrammet, hvor det er relevant, at man skal være anonym, der står, at man ikke må vise sit navn, man ikke må vise sit logo og den slags. Det, som er opmærksomheden, det er, og det er da mit budskab til jer, det er, at man må overhovedet ikke kunne identificeres. Det vil sige, at man skal ikke skrive, at vi samarbejder med det største universitet i Polen. Man skal ikke skrive, at i sin beskrivelse af, at vi er det bedste konsortium, fordi vi har allerede arbejdet i et projekt sådan og sådan, som også har fået penge fra EU, eller jeg har selv forfattet den her afhandling, eller rapport, eller arbejder i en stor virksomhed. Man skal virkelig bare sørge for at være anonym, for det der sker, at hvis kommissionen ser ansøgningen, og de løber den igennem, de læser de 10 sider, og siger, hovsa, det kan der vist godt, det er der vist nok Knud fra Københavns Universitet, det der, så bliver ansøgningen ikke evalueret, så bliver den simpelthen sendt retur. Så det er vigtigt, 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 at I er opmærksom på. I part B, ikke i A-delen, kun i selve den del, der fortæller om jeres projekt. Så nu har jeg sagt det. Tilbage til Niels. Tak. Så vil jeg sige helt kort lige lidt omkring partnerskaber. Partnerskaber fylder faktisk en hel del, som I også kunne se af vores budgetoversigt tidligere i arbejdsprogrammet for 2023-2024, og gjorde det også i det første arbejdsprogram. Jeg vil kun sige lidt omkring de fire nye partnerskaber, som vi arbejder på i øjeblikket. Der er også tre, som blev sat i gang i det første arbejdsprogram, og som allerede er begyndt at køre. Det er et omkring den blå økonomi, det er et omkring biodiversitet, og så det er et omkring vand. Altså de kører allerede. Men der er fire nye, og det første, som jeg har skrevet op her, det er omkring agroøkologi og living labs. Det andet, det er omkring digitalisering inden for landbrugssektoren, bedre udnyttelse af data. Så er et omkring food systems, hvordan ser man hele fødevaresystemet bedre i en sammenhæng, og hvordan, hvad skal man sige, skal man sådan operere i det landskab. Og så er det sidste, det er omkring dyresundhed og dyrevelfærd. Det er sådan, at med hensyn til de her partnerskaber, der har vi nedsat nogle Miro-grupper, og hvis I er interesseret i at være med, jamen, så må I sende os en mail. Det er ikke sådan, at vi holder nogen ude fra de her Miro-grupper. I øjeblikket er vi i gang med en proces, hvor der skal laves strategier, som skal gøres færdige. De strategier skal være færdige nu her senest til januar. Nogle af dem er allerede ved at være færdige. Og så skal vi i gang med at så lave ansøgninger, for der skal også laves ansøgninger til de her partnerskaber. Og partnerne i partnerskaber er som hovedregel, så er det offentlige myndigheder, som går sammen
med kommissionen og laver det her partnerskab. Men der er også visse muligheder for, at andre kan være med herunder, også universiteter. Deadline er den 12. april, så vi har rimelig travlt. Udover partnerskaber, så er der også missioner. De kører i deres eget arbejdsprogram, så det er ikke rigtig det, der er vores fokus her i dag. Der er de her 5 missioner. Jeg vil ikke komme ind på dem alle sammen, men der er 2 af dem, som har en særlig relation til klynge 6. Det er den omkring jord, og så er der den omkring hav og vandmiljø. Og begge missioner har haft arbejdsprogrammer. Der er et arbejdsprogram for 2023 ude nu. Og herhjemme, der påtænker vi at lave grupper, som skal prøve at følge op på de her 2 missioner, sådan at vi på den måde også bliver i stand til at inkludere de forskellige interesser, som der er på området. Og det er mange, altså det er lige fra kommuner til forskningsinstitutioner, organisationer osv. Ja. Og så til sidst her, den strategiske plan, nævnte vi før, men vi er allerede nu i gang med at så arbejde på den næste strategiske plan, som kommer til at gælde frem til 2027. Og der er lavet en offentlig høring nu, som jeg synes, I skal gå ind og kigge på, hvis I har interesse i at arbejde med den her strategi. Den er kæmpestor. Jeg tror, der kommer rigtig, rigtig meget ind, men det er en god mulighed også, hvis man vil komme med nogle idéer og sætte retning på det nye program. Og som der står her i den her slide her, så er der allerede lavet et webinar herindefra, hvor I kan høre lidt mere omkring den strategiske plan. Ja. Og ellers vil jeg sige, så har jeg her vores adresser, mailadresser og telefonnummer, som I kan benytte jer af, hvis I har spørgsmål. Og ellers så tror jeg, at vi er kommet derhen, hvor vi gerne modtager spørgsmål, hvis der er nogen. Ja, og jeg tænker måske, at det kan være fint, hvis der er nogen af jer, der sidder med spørgsmål til det, vi har sagt, eller til det, vi ikke har sagt, at I lige enten markerer i chatten, eller med rejshånden. Vi giver lige 10 sekunder til at tænke over det. Der er en, der spørger, hvad går nye partnerskaber i praksis ud på? Niels, det er til dig. Ja, partnerskaber er en af de måder, hvorpå man gerne vil nå de der overordnede mål, som der er i den strategiske plan. Så man kan ligesom sige, at klynge 6, missioner og partnerskaber er alle elementer, som indgår i den her sammenhæng. Partnerskaberne er miniprogrammer. Det vil sige, der vil blive udløst calls. Typisk vil der være mindst 1 call hvert år. De call, de vil blive opslået både på kommissionens hjemmeside, men de vil også komme på danske hjemmesider, formentlig på vores hjemmeside, og ikke mindst på Innovationsfondens hjemmeside, som er dem, der giver penge til de her partnerskaber. Så man kan sige, at partnerskaberne, de opererer inden for en strategi, og med nogle meget, meget konkrete mål, som man gerne vil prøve at opnå i den årrække, som partnerskaberne løber, og de løber typisk i 7 år. Som jeg også lige indikerede før, jamen, så er der forskellige emner. Agroøkologi har rigtig, rigtig meget fokus på at opnå den ønskede omstilling i landbruget omkring bæredygtighed. I den forbindelse, der har man også tænkt, at man skal prøve at operere sådan lidt mere i praksis, og derfor vil der også være en høj grad af fokus på de her living labs, som man forestiller sig vil blive placeret rundt omkring i Europa, hvor man vil afprøve helt konkrete løsninger sammen med slutbrugere. Jeg ved ikke, om det var spørgsmål nok, eller så må I komme tilbage, men altså calls plus en række andre aktiviteter. Der kan også være undervisning, der kan være mange ting, der kan også være fælles brug af infrastruktur og andre ting. Så er der en, der spørger,
om en SMV kan deltage i partnerskab. Det er også fedt. Ja, det kan de godt. Som, altså det er sådan, at partnerskaberne kommer til at udmønte calls inden for forskellige områder. Og i de calls, de vil typisk være åbne for SME'er. Altså jeg tror, at næsten alle de calls, der kommer, vil være åbne for SME'er, fordi partnerskaberne har et høj grad af fokus på anvendelse. Så til det spørgsmål vil jeg helt klart sige ja. SMB'er kan ikke være partner i partnerskaberne, for hvis de er det, så vil de udelukke sig selv for at søge. Så de vil, hvad skal man sige, være dem, der vil kunne søge på de opslag, som kommer i løbet af partnerskabet. Der kan også være en række andre ting, hvor man vil kunne indgå. Hvis der kommer noget omkring Living Labs, så vil jeg også tro, at man vil kunne åbne op over for SMB'er i den sammenhæng. Hvis der ikke er flere spørgsmål, det ser ikke sådan ud, så tænker jeg, at vi vil benytte lejligheden til at ønske alle en god jul, når I kommer dertil, og tak for, at I var med her i dag. Hej. Tak. Tak, hej.